det der tegnefilm, også fra NIST, den er ganske kort, vi skal virkelig hænge på for at se, hvad der sker, så viser den her pandepaleffekt, det er så i 79, vi har her, når det 12-13 etage falder ned, nu begynder 79'erne at bøje her, og så begynder 80'erne ind og fyldes med, og den er ikke længere. NIST laver ikke eksperimenter i den her omgang, og det er vi andre meget kede af, fordi naturvidenskabsfolk de elsker eksperimenter. NIST laver computersimuleringer, kalder man det. Jeg kalder det også animationer, fordi det er i og for sig en helt legitim måde at behandle data på, men da man jo kan få hvad som helst ud af det, og det ved folk, der beskæftiger sig med computer også, så er man nødt til, under de omstændigheder, altid at offentliggøre selvfølgelig det programmet, man bruger, og hvilke parametre, man har bedt computeren regne ud fra. Men det vil NIST ikke. De siger, at de har nogle kæmpe virtuelle, matematiske modeller af bygningen, og de sætter computeren til at regne i nogle gange 6-8 måneder, for det er ret kompliceret. Men den fremgangsmåde betyder, at når vi så kommer og spørger NIST, hvorfor styrer det bygning 7 sammen, så siger de, svaret ligger i min computer, og det er altså en sort kasse, hvor vi ikke må komme til at kigge ind. Nu skal I se resultatet af NIST, jeg kalder det computeranimationen, fordi I ved alle sammen, hvad man kan lave nogle dage, George Lucas og Star Wars og den slags ting. Der var et spørgsmål dernede. Ja, kunne jeg komme lidt ind på det. Er der slet nogen, der har efterprøvet det at bygge en model og sætte ind til nogen? Jo, det kan vi. Vi ved jo ikke, hvad programmet har brugt. Det er mere så stort spørgsmål. Ja, du spurgte, om der var nogen, der har efterprøvet NIST nogen, der, altså, man kender tegninger over bygningen. Ja. Den kan man lave i et målestoksforhold, så bygningen bliver, undskyld mig, et eller andet, som vi kan... Ja. Det er der aldrig nogen ingeniører noget, der har prøvet at kaste sig over og lave en lille bygning, og så tænde lidt til og se, om den vil vælte, eller den vil kollapse. Nej. Nej, okay. Jamen, jeg sagde, ja, det er jo... Jo, altså, jeg har faktisk en smedjernsmodel af tårnet stående hjemme i garagen, som vi bruger, hvis du brænder et bål af midt ind i den, jeg lurer for, at der sker ikke skidt. Ah, okay, det må jo også. Men altså, det er ikke lavet, kan man sige, og kontrolleret, for den hedder enormt ressourcekræm. Der er ikke nogen, der er i hele taget, ikke nogen akademiske institutioner, som i hele taget har pillet med det. Det er der ingen, der tør. Der er ingen, der tør. Du kan ikke finde en eneste dansk ingeniør, som kan stille sig op i en forsamling af professionelle kolleger og forsvare det, jeg står og fortæller dem. Okay. Jeg har spurgt Danmarks DTU mange gange, Dansk Ingeniørforening, Tidsskriftet Ingeniør, Statens Byggeforskningsinstitut. Jeg kunne også godt have spurgt Teknologisk Institut, men det har jeg ikke gjort. Det er der ikke nogen, der har pillet det her. Ja. Hvad er deres begrundelse for ikke at lave undersøgelser? De svarer ikke. Okay. Der er ikke nogen begrundelse. Nej. Det sidste brev, jeg skrev, det blev besvaret fra en juridisk konsulent i rektoratet. Det er folk, som sagde. Ja, spørgsmål. Bare en lille tillæggelse. Der er heller ikke rigtig mange lande i den vestlige verden, der vil pille ved den der sag. Der er ikke rigtig nogen, der vil pille ved det. Ej, nu er vi herovre i politisk afdeling, og det er ikke min afdeling. Nu vil jeg gå videre med noget faktuelle ting, hvis I ikke har noget af det her. Fordi nu vil jeg nemlig vise resultatet af NIST's beregninger. Og før jeg gør det, så præsenterer jeg lige stålskelettet igen, hvad vi har med at gøre her. Og det er altså sydfra. Så er det 79, starter i det hjørne helt heroppe og går hele vejen gennem bygningen. Og NIST kollapsmodellen, det behøver man altså ikke være ingeniør for, ligesom at kunne gennemskue, går ud på, at på 12. etage, modsat hjørne af det, hvor min røde plet er, der er der brændt et kontor. Og så falder loftet ned til det, og så får det den konsekvens af hele bygningen styrter sammen, som vi har set. Nu, her kommer så progressiv kollaps. Den er altså, som du ser nordfra, husk lov, samme side, som vi ser videofilmet fra. Så derfor starter tingene nede i de her hjørne her. Og det er altså, at computeren så er nået frem til, at hele indmaden falder ned først, og så er det meningen, at det ydre skelet skulle falde sammen. Sidst. Jeg kommer til at se den igen.
kortlagt fuldstændig, hvad der var at brænde i bygningen. Meget omhyggeligt. Og der kan man citere her, for det første omkring kl. 3 blev der observeret de brænde på 712 etage på nordsiden. Det har vi alle sammen set, ikke? Og der ser ud som om branden på den 12. etage ser ud som at gå udenom det nordøstlige hjørne. Og det er altså det nordøstlige hjørne, som hele deres kollapsmodel er baseret på. En videre står der omkring kl. 13.5, ligesom fotografien, at etage nummer 12 var brændt ud på det her tidspunkt. Så ikke blot ifølge listen selv, var der ikke brændt i det nordøstlige hjørne på den 12. etage, og videre var der bare på den 12. etage og gået ud, i hvert fald 3 kvarter inden det her skete. Det, jeg skal sige, at de her oplysninger var ikke var gået ud, taget med i nemlig rapport. Det er fra en midlertidig rapport. Og når jeg lige får sammenlignet her, jeg har set det her billede allerede en gang før, det er kl. 3 her eftermiddag, hvor det, og det er den 12. etage, som forrige var den etage, hvor Security and Exchange Commission og Bagmandspolitiet boede, og så er det 79 meter, altså det er. Men den der brand er altså for længst i filter, hvor det var 2,5 timer inden bygningen styrter sammen. Og der er den der 12 etage for længst. Vi skruede rundt med temperaturen, der har jeg ikke tid til at gå med rette detaljer med. Ja, spørgsmål? Hvordan kan det være, at branden opstår midt inde i bygningen? Hvordan kan det være, at branden opstår midt inde i bygningen? Det gad jeg også nok vide. Det ved vi faktisk ikke. Vi ved ikke, hvorfor det begynder at brænde i 2 minutter. Alt andet går ud kl. 1. Nå, men de har problemer med temperaturerne. De fik jo lov til at kigge på noget af stålet, efter at det hele var kollapset. Og så kan man se, hvilke temperaturer sådan nogle stålblikker har været op på, ud fra hvordan malingen ser ud. Og de fandt ikke nogen centrale elementer fra de centrale søjler, som havde været over 260 grader. Det er lige før, man kan holde på det. Der var ikke nogen af de perifere søjler, som havde været over 150 grader. Og NIST har store problemer med, men så siger de, at i det nordøstlige hjørne, der var temperaturen alligevel op omkring 600 grader. Det giver sig ikke det værste. Det værste kommer med, at jeg skal lige have en fodnote her. Jeg tog lige i lommeregner og regnede ud med den der tværbjælpe der, hvor meget den egentlig ville udvide sig med en opvarmning til 300 grader. Og det er altså faktisk kun 2,4 cm vand. Det kan stå konstruktionen stakkens klare. Og jeg kunne godt bruge masser af tid på, at demonstrere og dokumentere, at stålkonstruktionen er simpelthen ikke styrt sammen på grund af branden. Men en fuldstændig meget sjov og afgørende ting, det er, at varme stålbjælker, de styrter, falder ikke ned, de hænger. Fordi i forbindelse med arbejdet på tårnene, der lavede NIST faktisk eksperimenter. Og det er som sagt, det er noget, som står vores hjerte nær. De tog de lavede en fuldskala model, en af de små etageadskillelser på 10 meter, og proppede ind i en ovn og varmede den op. Og så sad de og ventede på, at den skulle styre ned. Det gjorde den ikke. De var helt op på 800 grader, så måtte de stoppe, fordi termodynamikken gik i stykker. Men her er resultatet. Og sådan en etageadskillelse, den spatter ikke ned, den hænger. Selvfølgelig udvider den sig. Det gør ting, når de bliver varme. Men de skubber ikke til de bjælker, der ligger der. De begynder at hænge allerede med det samme. Allerede ved lavere temperatur. Og det mest groteske, det er, at det her resultat tager NIST faktisk til efterretning i deres rapport om tårnet i 2005 og benytter den her observation til at sandsynliggøre, at tårnene styrter sammen. Lad mig lige putte en fodnote ind her. NIST-rapporten på tårnene dækker ikke selve kollapset. Men de beskriver kun tiden inden selve kollapset. Det her er altså en af de ting, som de faktisk rapporterer, og så siger de, at grund til, at tårnene styrter sammen, det er fordi, at de trækker med de perifere søjler på grund af det her hænger. Men hvad angår bygning 7, så påstår de, at etageadskillelsen forholder sig stiv, og i stedet for skubber bjælkerne ned. Det vil sige, at forklaringen på tårnene og forklaringen på 7 er direkte lovret modstrid med hinanden. Men så er der ikke nogen mekanisme på den der progressive kollaps. Hvorfor i alverden? Det kan godt være, at sådan en etageadskillelse styrter ned, når det bliver varmt. Selvfølgelig gør det det. Og det kan, eller ståltag styrter også ned, når det brænder. Men aldrig nogensinde kan det føre til, at hele bygningen som sådan får styrtet ned med det forløb, som vi ser her. Der kan det godt ske en ting i det ene hjørne. Okay, det gjorde der ikke, men det kunne, lad os bare sige, der gjorde det. Der er ikke nogen
mekanisme forklaret på, at bygningen skulle, at kollapset skulle bevæge sig horisontalt igen. Det er der ikke nogen ingeniør overhovedet, som vi kan få til at forklare. Så er det helt fundamentalt egenskab i naturen. En asymmetrisk skade i en hjørne kan ikke få et symmetrisk udtryk. Det er en helt fundamental ting. Okay? Totalt symmetri. Der er nogen, der siger, at symmetrien er kollapset, er den fuldstændig afgørende ting. Jeg vil nu sige, at det er med det frie fald, som betyder, at når bygningen begynder, tænk på, at når bygningen falder sammen, så er alle bærende elementer væk. Og det skal kræve altså, at det skal elimineres meget, meget præcist, for at man kan få det resultat. Og så til sidst tror vi på, at hele det indre skværte ned, uden at vi kan se det udenpå. Der dannes temmelig meget støv i den proces, fordi alting bliver polariseret. Og det skal bygningen så altså simpelthen holde på, mens det er at vente på, at hele det indre falder ned. Nu vi kan se noget på. Jeg viser jer en anden video af bygning 7, for ligesom du springer, hvor meget støv der egentlig dannes. Og læg mærke til, at støvet kommer først efter bygningen er faldet ned. I told you that sucker was gonna go. That's coming here, isn't it? What, the cloud? Yeah, look at that. Oh, yeah. What are we doing? Jump inside? No. Is it gonna come up here? No. The World Trade Center didn't make it this far.